I dag skal vi lave øvelsen toe taps. Igen en simpel coreøvelse, hvor der egentlig ikke sker særlig meget. Anden, vi skal bruge vores core til at holde resten af kroppen stabil, mens vi stille og roligt bevæger vores ben. Vi lægger mig ned, fladt på gulvet. Og så løfter jeg benene med op, indtil jeg ligesom i mange af andre øvelser, finder min lænderyg i gulvet og spænder godt i maven for at holde den. Og så skal jeg stille og roligt bevæge mine ben ned og tab med tæerne i gulvet. Så det var toe taps. God træning.